What? Okay. Hej Edith. Hvad sådan? Du er så nok til dig, Ja. Nå. Jamen, hvordan? Hvorfor? Jamen altså, jeg synes jo, det kan godt være, det lyder lidt gammeldags, men jeg synes, TR-funktionen er helt vildt væsentlig, og jeg vil rigtig gerne være med til at påvirke rammerne til gavn for alle mine kolleger her i Djøf. Ja, så det er ikke sådan en kamp, der tænker, vi har kørende her, eller hvad? Det er det i hvert fald ikke. Nej. Nå. Ja. Altså det, jeg ser som hamrende vigtigt, det er jo den der formidlerrolle, eller du kan kalde det oversætterrolle, i forhold til at formidle mellem fra ledelse til medarbejder og fra medarbejder til ledelse om, hvordan folk her i huset egentlig har det. Ikke mindst fordi, at det er jo et stort hus med mange forskellige afdelinger. Hvad er du? Jamen, jeg er jo bare ude og snakke lidt om det der med, at jeg stiller op som TR-repræsentant, og at jeg i den forbindelse er ret optaget af, sådan, hvad der sker på vandrørene. Både derfra i den afdeling, jeg selv repræsenterer, men jo sådan set også hele huset, i forhold til, at mit fokus er alle mine kollegers arbejdsvilkår. Det er spændende. Det var da dejligt. Ja, Edith. Det lyder jo rigtig flot. Men når det virkelig kommer til stykket, hvad er der så rigtigt på spil for dig? Jamen, Vinke, jeg arbejder jo rimelig meget med psykisk arbejdsmiljø, og sidder sådan set med ret meget fingrene nede i den der organisatoriske substans, i forhold til, hvad der betinger et godt psykisk arbejdsmiljø, og det kunne jeg jo lige så godt også bruge i min egen organisation, hvor der helt klart også er noget at komme efter. For jeg ved godt, at rigtig mange har mega travlt. Kære kollega, I sidder nu til klubmøde, og der kunne jeg jo ikke være til stede, fordi at jeg lige nu befinder mig i USA på juleferie. Men nu har jeg lavet den her lille præsentationsvideo, eller hvad vi skal kalde den, og jeg håber, at I med den video vil overveje at give jeres stemme til mig som TR-repræsentant. Edith, hvis du nu bliver valgt, og du får opbakning fra dine kollegaer, så regner med, at vi får en rigtig, rigtig sjov tillidsrepræsentant at se på gangen. Altså sjov. Jeg tror da, det bliver sjovt, men jeg tror da også, at det bliver udfordrende. Men altså, det er jo det er bare vigtigt for mig. Altså, det er en vigtig chance. Edith som tillidsrepræsentant, det lyder helt fantastisk. Tror du? For det tager. Lykke så tit. Nu skal du.